Jeg hedder Martin Lefebvre og har Hansen Nissen her i Horsens. Jeg hedder Christian Rabeck og arbejder i Mister i Horsens. Jamen Christian, hvad tænker du bliver sommerens farver i år? Jamen typisk så synes jeg, om sommeren så ser vi meget af de her pastelfarver, ja. Men også lyse farver i forhold til efteråret, hvor det er meget af de her jordfarver, ja. der gør sin indtræden. Vi har i hvert fald en del gul, orange, grønt, som farver, som er godt op mod alt det der blå, vi ser om sommeren, og god kontrast til de der lidt krydfarver og sandfarver også og sådan noget. Så tænker jeg, det er vel også det, I oplever? Helt klart. Også fordi, at man skal ikke være bange for, selvom man har meget af de blå og de sådan klassiske konservative farver derhjemme, så kan man sagtens kombinere det med de her sådan sommerfarver, man har, så at man ikke skal have skiftet det hele ud, men man kan gøre det lidt hen ad vejen. Ja. Og jeg synes også, og når det bliver sommer, jamen kvaliteterne i hør, de der lidt bæk og bølge, er jo super lækre at have på og bruge, både når man er på ferie, men også kan man sige som en lidt afslappet look til hverdagstøjet og til arbejdstøjet også, jo, ikke? Og det er jo også noget, man kan bruge sammen lidt, hvis man skal have, nu kommer der jo nogle fester og noget konfirmationer og bryllup og noget, skal det være en lille smule afslappet, jamen, så er det jo fedt med de der lidt lette bukser i denim, kombineret med en sommerblazer og lidt print på skjorten måske, for at få det udtryk også frem, så det ikke bliver for alt for stift, hvis det skal være en lille smule afslappet. Jeg synes, det fede ved hør, det er jo, at det er den der lette kvalitet, som hvis man godt vil have en lang ærme på stadigvæk som sommerskjort, kan følge også få som kort ærmet, men en hørskjorte, hvor du har det der lidt lette look, det der lidt krøllet, hvor det er tilladt, den godt må krølle lidt, er jo en fantastisk sommerskjorte at have på, fordi den er kold, eller hvad hedder det, den er let i det, så den ikke bliver for varm at have på. Og så kan du få nogle flotte farver i hørkvaliteterne. Ja. Samme gør så også gældende for blæserne, synes jeg, i hør for eksempel. Det, det er også rigtig rart, hvis man skal have noget køligt på, men stadigvæk også kunne have en blæser udenover. Ja. Jeg synes, sådan, vi oplever også meget af det her med, hvis man skal have noget poloværk på. Det er jo i høj grad sæson for det nu. Og så er der alle de her bomuldskvaliteter, som man kender, som er hele året. Men her om sommeren begynder man også at arbejde med de her tekniske kvaliteter. Blandt andet noget mikrofib, som er lettere at have på. Det er mere køligt. Og så også, når man kan hurtigt få det varmt om sommeren selvfølgelig. Men det tørrer nemlig også hurtigere, hvis man begynder at svede for eksempel. Vi oplever sådan her om sommeren, hvis man sådan kigger på polokvaliteterne, de her klassiske bomuldspoloer i piqué-kvaliteterne, dem kender vi. De kan godt være lidt varme. Så her om sommeren begynder leverandørerne at arbejde lidt i de her sådan tekniske kvaliteter, som mikrofib, både som giver lidt mere stræk, men også køligere at have på. Og det oplever vi i hvert fald forbrugerne er rigtig glade for. Netop fordi, at det holder både en højere slidstyrke, men også farven noget bedre i vask. Så det har en længere levetid for eksempel. Det er også nemt at have med på ferie, hvis man lige hurtigt skal skylle op, og så kan man hurtigt få den hængt op, og så tørrer den rimelig hurtigt. Ja. Findes jo også i shorts, som også er super godt alternativ helt til klart. De almindelige denim shorts og bomuldsk shorts også. Ja. Jeg synes egentlig, det gør sig sådan gældende generelt for alle sommertøj, både det korte ærmet på skjorter og polo og shorts. Så hvis det er, man skal på ferie eller et eller andet sted hen til noget fest også, jamen, så er der i hvert fald mulighed for, at man kan blive klædt pænt på uden at strætte om af varme. Lige præcis. Jeg er utrolig glad for det resultat, vi har opnået med vores renovering af vores gågade her i Horsens. Hvor alle har bidraget, konkurrenter ligesom kollegaer. Og selvom vi er konkurrenter, så er vi lige så meget kollegaer, hvor vi kan hjælpe hinanden. Men det, at vi har den brede gågade her i Horsens, det gør jo, at der er masser af plads til folk. Og folk kan komme og nyde en is og en kop kaffe og caféerne. Der er masser af plads på gågaden, så vi alle sammen kan være her i god afstand fra hinanden. Jo. Ja, lige præcis. Og jeg synes også, at det er bemærkelsesværdigt det her med, at byen er en spændende udvikling på en eller anden måde. Og man kan sige, at de fornyelser, der bliver gjort og der bliver bygget rundt omkring, og der sker nogle forskellige ting. Men også i og med, at vi har så bred en god gade, så er der også forsøgt at gøre delt den op i afsnit, sådan at der er nogle opholdssteder, så det ikke virker som om, at der er sådan helt åbent ud over det hele, men der findes nogle forskellige små afsnit. Det er spændende med springvandet, der åbner op her mellem vores to butikker inden længe. Den bliver i hvert fald brugt flittigt i øjeblikket til at sidde og spise is på af byens gæster.
klart. Det er også godt vejr, og det er oplagt at sidde og slappe af ude foran. Ja, det er jo det. Så vi håber, vi ses i Horsens til sommer.